og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Hej! Vi skal filme en Whisper Challenge. Vi sad og var meget flade grin over Jacqueline Hill og Mannys video i går, så vi tænkte, at nu er det vores tur til at filme en Whisper Challenge. Og vi har også lige filmet et top 5 high-end, high street, altså 5 af hver, på Sisses kanal, så der vil være linket i beskrivelsesboksen, så både subscribe til hende, og gå ind og like videoen, og gå ind og se den, og gå ind og dele den, og gå ind og nyd den, lær noget, køb en masse. I skal købe noget. Ja. Men jeg tænker, at du skal starte, Sisse. Ja. Du får nogle høretelefoner på, og det at den egentlig går ud på, nu kan Sisse ikke høre, hvad jeg siger, men det kan du nok godt. Okay, kan jeg godt. Det, at den her challenge går ud på, det er, at den ene får høretelefoner på og skruer helt op på musikken, og så skal den anden, som så bliver mig i første omgang, sige nogle sætninger til Sisse, og så skal Sisse ligesom mundaflæse mig og sige, hvad det er, jeg siger. Ja. Og vi har lidt travlt. Vi har lidt travlt. Så vi tager kun 4 hver. Måske kun 3. Det er lige alt efter, hvad vi kan nå, fordi at, vi har travlt. Så nu må vi lige se. Jeg ved ikke, hvad du er til. Ja, bare finde et eller andet. Et eller andet sjovt. Ja. Kan du høre, hvad jeg siger? Hvad? Kan du høre, hvad jeg siger? Nej. Kan du ikke høre noget? Okay, jeg kan høre, hvad hun hører. Jeg tænker, skal vi gå i gang, Sisse? Hvad? Skal vi starte? Nej, skal vi gå i gang? Vi går i gang. Okay, vi starter. Vi skal ind og se fodbold. Vi skal ud og købe tøj. Vi skal ind og se fodbold. Vi skal ind og se fodbold. Vi skal se fodbold. Yeah! Okay. That highlights it's on fleek. Fuck! Hvad? That highlight is on fleek. Det kan jeg ikke. Ej, jeg kan ikke høre det. That highlight is highlight on fleek! Ja! Jeg har tacos chips på min hylde. Er det dansk eller engelsk? Dansk. Okay. Jeg har tacos chips på min hylde. Jeg kan godt lide bolsjer. Nej. Jeg har tacos chips på min hylde. Jeg har tacos chips. Travlt. Nej. Tacos chips. Jeg har ostepops. Nej. Tacos chips. Hvad? Tacos chips. Make up. Nej. Jeg har tacos chips på min hylde. Popcorn. Nej. Tacos chips. Skæreost. Tacos chips. Jeg bliver ved med at høre noget mad. Råber jeg. Det er mad. Jeg har tacos chips på min hylde. Du har tacos chips på din hylde. Jeg hørte det, fordi det ved jeg ikke, det er ikke så højt. Jeg skruer lige op. Okay. Du har lånt min selvbruner. Jeg skal have Skittles. Du har lånt min selvbruner. Jeg skal købe. Du har lånt ost. lånt. Du har lånt. Jeg bliver ved med at høre, du har ost. Du har lånt min selvbruner. Ja, nu sluttede sangen. Jeg hørte det. Vi tager en ny. Okay, jeg skal lige. Den gider jeg ikke høre. Yeah. Klar. Du havde din første tur i normal i dag. Hvad? Du havde din første tur. Du havde din første tur. Du havde din første tur. Chiffongardiner. Din første tur. Chiffon? Nej. Din første tur. Skifter. Din første tur. Din ost. Ost. Jeg kan ikke høre, hvad du. Jeg kan overhovedet ikke høre. Du havde din første tur. Du havde din første tur. Din første tur. Jeg ved det ikke. Du havde ballerina. Nej. Du havde din første tur. I normal. Din. Ja. Første tur. Tur. I normal. I dag. Ja, du har din første tur normal. I dag. Woo! Hvad sagde morfar? Vi kører 10 minutter. Okay, vi er pisse travlt. Okay, så
Okay. Kan du høre mig? Okay. Du drikker meget vand. Du drikker meget vand. Du drikker meget vand. Kom nu. Du drikker meget vand. Jeg kan godt lide flodboller. Hvad? Jeg kan godt lide flodboller. Nej. Du drikker meget vand. Du drikker meget vand. Du kan godt lide. Nej. Du drikker meget vand. Du har flotte vipper. Det har du også, men nej. Nej. Du Ja. Drikker meget vand. savner mig. Du drikker meget vand. Du kan. Nej. Du har. Nej. Du er. Nej. Du drikker meget vand. Du laver mange fejl. Du drikker meget vand. Du drikker meget vand. Du skal lære mig. Nej. Fuck, er den så svær? Du drikker meget vand. Den er svær. Ja. Du skal. Nej. Du drikker. Drikker. Kager. Nej. Nej. Du drikker meget vand. Glæder. Nej. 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 Du drikker meget vand. Noget med fisk. Nej. Du drikker meget vand. Hvad sagde du? Du drikker meget vand. Okay. Kager! Nej. Nå, jeg er klar igen. Okay. Okay. Inde. Det her det er på engelsk. Okay. You can't sit with us. You can't sit with us. Skittles. Nej. Nej. Cheese. Nej. Do you like cheese? Nej. You can't sit with us. Oh god, that bitch. Nej, ikke helt. Oh snap. Nej. You can't sit with us. You got. Nej. You can't sit. Highlighter. Nej. You can't sit with us. You can't. Sit with us. You can find nobody like me. Nej. You can't. Ja. Sit with us. You can't sit with us. You can't sit with us. Ja! Ja! Det må ikke være perverst. Rust din røv. Rust din røv. Undskyld din røv. Rust din røv. Undskyld din rodfrugt. Nej. Nu stopper den. Rust din røv. Pus din røv. Nej, ikke helt. Rust din røv. Rust din røv. Ja. Ja. Rust din røv. Ja. Ja, det er dejligt nemt. Ja. Jeg kan godt lide behårede mænd. Jeg kan godt lide pornoblade. Nej. Jeg kan godt lide behårede mænd. Jeg kan godt lide Behårede mænd. kugledans. Nej. Behårede mænd. Polomax. Nej. Jeg kan godt lide behårede mænd. Brudeblade. Nej. Jeg kan godt lide behårede mænd. Jeg kan godt lide BH'er. Nej. Jeg kan godt lide behårede mænd. Jeg kan godt lide kokmælk. Nej. Jeg kan godt lide behårede mænd. Jeg kan godt lide Behårede mænd. normal. Nej. Behårede mænd. Noget med mælk. Nej. Behårede mænd. Prøv at sige det igen. Jeg kan godt lide behårede mænd. Brugt mælk. Nej. Behårede
Behåret mænd. Behåret mælk. Nej. Tag på. Behåret køer. Nej. Mænd. Mæt. Mænd. Mælk. Mænd. Mænd. Jeg kan godt lide behåret mænd. Ja. Nå, Ja. vi kan desværre ikke nå mere, Vi så kan det ikke nå var mere. alt for vores Whisper Challenge. Det var rimelig grineren. Det var faktisk meget, meget sjovt. Vi har rigtig travlt, så det bliver en rigtig hurtig afslutning. Husk, like, kommenter, subscribe, del alt, hvad du kan gøre på begge kanaler. Alt vil være linket nede i beskrivelsesboksen. Nu skal vi videre i Og så teksten. skal vi videre i teksten, vi skal ud og sætte bold. Så ha' det rigtig godt. Hej. Moin, moin. Mean girls. You can do this. On Wednesday we will pink. Nå. Sarah har også engang en feste ben. You want me?